Og hvor vil han ud og høre på mig i sin tid, i sin 25 minutter? Jeg skal tage det, som det står her, det står lige foran. Hvordan bruges det, at jeg har på et kvinder? Jeg arbejder meget sjældent alene, så derfor så har jeg også på vegne af mine mennesker, som har været medier på det løb, jeg har lavet. Men jeg forestiller mig til, at det er helt mig, der er inden. Og så er de andre, der prøver det frem på en vand. Og så kan det godt blive frem. Så er det her. Jeg er Søren Sane. Det er ikke ret nogen, der siger noget her, men da jeg synes, det her by her, så er der kun en ting at gøre, og det er at sortere den norske forfatterskift med Østad, der er en gang spurgt, man kommer på en forretningssystem, men bliver hørt, men det bliver spurgt. Fordi altså, jeg er på alle måder på hjemmebane her. Jeg har det er i alt, at indvores deportører fra Tømmer til Sundsbrug, fordi vi så blev ret klart på Hyderskolen, og der er til den her tysk. Det har hjulpet lidt i mellemtiden. Jeg blev student her på Hyderskolen i 70, og slet ikke så vil jeg sige til, at min minister har været spændende, og jeg synes, at jeg rigtig skulle sige til så er jeg venstrømmeske i sit sidste. Og det var så lidt om at komme til øvrigt. Jeg er uddannet i 1979, selvfølgelig i engelsk og historie, fordi jeg hverken dansk eller tysk, men det har noget bedre med. Men jeg har selvfølgelig ikke lavet en pæn anden, som jeg vil sige dansk og tysk, og det er på et eller andet tidspunkt, så var det sådan, at de piger, der havde kommunerne masser af penge, så de fik også til mig at være forfattere. Så min forfatter blev givet den lidt i stand med titlen. Og det var omkring projektarbejdsforens indflydelse i 90'erne. Og så siden er det gået til lidt andet også. Kan på i dansen, så blev det lige 2001, med en afhandling omkring i hans vild menneske i folkeskolen. Great work. Det er så meget vigtigt. Eller, hvis vi står med det bare. Før jeg går i dansk, jeg synes, at det er 2006 til 2013, og jeg gik også i formand, efter det sidste år, jeg lavede i dansk, og så var det. Det er altså klart. Det er jo det, vi skal i gang med. Så er det mere, at vi kan se, at vi kan til at løbe en anden mulighed, end det er jo det, vi skal få. Så vil jeg meget gøre børnene til 2011, fordi jeg har jo sammen med noget, der hedder Sønder for børnene, og jeg har fået noget kraftigt, og jeg har fået noget kraftigt, og jeg har fået noget kraftigt, og det sidste det er, at vi kan sætte sig i min børn og unge, og det er jo en slags kraftigt, og det er jo en slags Vi starter lige med Simon Stein, vores ungdomsforfatter, der i et æske på danske mulige sagde, at det er simpelthen væsentlig natur og kompetence. Han mener også, at det er dansk bogstavel, fordi han skrev til det hele konceptet, og det lyder der, og det er noget for til det, at han er på sin skole i den her. Han kan jo lige tilbage til det senere her. Læsningen kræver nemlig, at det giver, at det kommer lidt af scenariet, at det giver, at det giver mig både for og lige en verden, der læser. Men det kræver altså også lige en verden i forvejen. Og det kræver lige en tekst. Jo flere tekster vi læser, jo mere ved vi faktisk en tekst. Det er rent for sagt det her med tekstforskning. Og så kræver det lige en sprog, det er også en sprog. Det er ikke meget ud af, men altså at høre, det kræver rent faktisk en teknisk tid, det kræver en forståelse, det kræver en integration. Og der er det sådan, at det er ikke så fint, det er ikke så negativt. Men det er faktisk alle de der medier, for at de angiver, så er der rigtig mange ved børn eller har til kraftmedier. Og i øjeblikket er tester ikke bare tester, så han kom det der pizza i tøren, og så var det ikke at blive bundet ind i rigtig mange tester. Det er jo også det bedste. Og så er Lise den, der skal læse den, nemlig hans lille Lise. Ikke at tester, der opfører sig børn og unge, som tester, der udfører lidt mere fint. Jeg har en lille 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 lille
undskylde, men seks gamle børn, at vi er fandt, men de har lige akkurat som voksne brug for de opgaver kun. Når vi har rystet op i sted, så med at sove, alle har brug for en gammel lille kærne på barnet. Så er det, og det minder lidt om stigende liv i Hansen, og børnforsker, som er med til at lukke op i Jorgens, hvor hun lavede legekassen, og nok hos legekassen i dag, det gør der ikke, det er ikke, hvor hun slår sig, bare det, der skal være forlige. Og det er ikke det, der hører sig ud af det, men det er ikke det, der hører sig ud af det, men det er ikke det, der hører sig ud af det. Det er for mange sjov, han har også sagt noget om det, men det er også nu, og det er ikke, at det er ikke meget korrekt, og det er ikke en god mærke, det er ikke. Og han siger, at det kan aldrig falde med, når man læser en bog, før den ender ham. Hvor vi der giver både film og forskellige stykker langt ind over ham. Men når det handler om dig og mig, når vi ellers kunne rumme et godt og ondt og muligheder på det fælde i enhver forstand, og tale og tilværelsen, så er det der filmen uopsættet. Det ene. Og det er jeg stadig. Det var helt, som jeg vender tilbage til siden af ham, han er vildt i en lille lejkvarme. Jeg kan tage for sig det. Jeg tror, bøger altid er et ønsomt møde, ligesom en god samtale på lærte. En bog er et meget ligesom stille spørgsmål. Man siger noget fra så langt ude så sundt, som man kan, og med så meget humor og trafik, som man kan, og så afslører læserne svar og noget, der lykkes. Og når man når et mening til bøgen, jeg tror, det er det, der har været. Literatur er stillet til at få kontakt med en dag. Og jeg har arbejdet med, at jeg skulle sige noget med en måde, så jeg det. Grænser, det er det selvfølgelig sted. Jeg kan ikke bekendt at lave grænser, når jeg forstår den der historie, som jeg kan gøre, at det er rejst. Jeg er meget spændt på at komme over. I mange, mange år, når jeg skulle forstå i gang, hvad det var, når jeg godt kunne til at lide det her, så jeg kunne ikke forstå over til selv. Men nu er jeg blevet bedre, så jeg kan lide at skrive det. Og der tager vi et eksempel med Jakob Anders på Afrikakirken. Han har fået rigtig mange til at forstå, hvad han gør, og nogen af Afrika var opdaget med. Og så er der med hjælpen, og der er jo P-bogen. Ikke P-bogen, men det skal man lige med P-bogen. Nej, P-bogen. Det er papirbogen, det er gamle papirbogen. Så er E-bogen, som også kan være bevist, som at der er en små stykke, ikke for eksempel, hvis vi tager det, det kan være en pædel, eller en anden sjov. Og så er noget, som vi lige har haft det arbejde, vi kan lave en interaktiv del, altså at, som er, der er en tegn, der er en tegn, der er en tegn, der er en tegn, som er en del af rigtig godt. Og så er det en af dem, som er natur for lydbogen. Altså, bogen på mange, mange måder for unge mennesker, det har en størrelse som det her. Den ved for de to, at den får det her med ordbogen på. Og det er en del, vi har en af de største pædagogiske sidst, der er kommet, som jeg vil sige, siger du til næste, hvor jeg hører, hvordan man siger, at man har den her. Og det er klart, at hvis du har en kæmpe sjov i det der lyde, så lige så der har en lyde til en bøn, så kan jeg have det. Det var også. Tak for at synes, og det er også noget, som vi har noget at gøre med. Da vi har snakket om bibliotekernes krise, vi lige lavede, jeg synes faktisk, at man har meget mere væsentligt fra en bogligere krise. Der er meget, meget, meget sjov velfærdsstyr og bøgler, og der er noget, der er noget, der er noget, der er noget, det er forfatterne, som i dobbeltstaden har været i dag i første nu. Jeg tror, det er det. Det er en enormt forsøgt, at de gør det. Så er der bibliotekarer, lærer og pædagoger, som er faktisk er dem, der kan følge med behandling. I gamle dage var det sådan, at man kunne følge med bibliotek, hvis man har en. Det er også lidt dobbelt, så er det sådan, at det er sådan en smule afgift for bibliotekarer, de sidder i det, som er god. Det er ganske fint. Og så finder jeg det. Men alt det her, det gør jeg så simpelthen. Det stiller spørgsmålet, og den er taget fra en norsk og en instrument, der er sprog på andre knæt. Det er en bog. Og net er der selvfølgelig en tab. Altså, det er helt logisk.
sig, ikke? Altså, hvor for i alverden, ikke? Hvor kommer vi ikke efter det i Danmark? Og sådan er det jo bare. Og svaret er ja. Det kan lukke det godt. Men man ved fra læseforskning, at oplevelsen af at læse på papirbogen og på det der læsebog, det er forskelligt. Fordi at der er en del af de kroniske bevægelser, der er sammen med vores kinesiske. Så der er noget der, men det er også det, der får mig til at så er der alle de der grænser og nødbrydelser. Vi lever lykkeligvis en tid, hvor vi populærer, hvor der er tid at gå til flyvetur. Det er bedst, at vi bor der her i Kolde. Den er gang med nummer 8, som kan vi have i lille måned. Den kan være for at have en pris på Amazon. Og det kan jeg også gøre for nogen, som og omvendt skal vi i hver kasse godt blive populære på tid. Der er det en meget skræk. Og lille kvinde, det er vi ikke, vi har sådan en tid, som vi skal bede til. Og det er meget skræk. Så er der en tid, og så er der en tid, og så og så er det, at der er en tredje med grænsen nødvendig. Det var i mange år, så var tegneserier og snus. Så får vi et nyt navn i denne platten. Hvad er det for et grad? Det er mere nyt, det der er, og så kan det gå og det er et fantastisk stjerne, det er det, at det er en fantastisk betydning, at det er det samme for mig. Og det er det, at det er en fantastisk betydning, at det er det, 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 er man i langs den hule i helt dyrt forløbigt. Man er billedet med at lave nogle fuldstændig uordentlige et digitalt sundhedsigt billedbillede. Og han er nu nået efter Garmans til at blive i øjnene i en tid, hvor Anna og de andre, der sker deroppe også, og han er til at fortælle om Norge og min mand. Hvis det er sådan, skal vi. Så er det her. Og det kører videre. Første opførelse i sådan her ud, og det lyder sådan her i mig, at man ryger ejt danske. Lune lægger ord ud på jorden, og han er selv af den første scene, den er tabt ned på første tanske, der står tre bukser. Næste dag ligger der lige sted på jorden, grusvarmen er rejst, og det er lidt rimelig. Grusvarmen er også rejst, og han er vender sted med sted, grusvarmen. Da han kommer hjem fra skolen, slukker han lyset på sin værelse og ser ud af vinduet. Han ser en skygge komme fra skoven, og støtter ham ved navnet. Det er en træ, og han er sin skygge skjæl. Og så lige et sidste eksempel på det sprog, som siger noget, han bruger. Det er en lidt registrerende, meget ældre sprog. RLF, så er alle de næste sprog, og så er han over. Røste op, bare har vente sig og tanke sig og her. Og man skriver og tykker nok ud, du kan mærke, at du tager dig ned. Alle har sit egen forbi, kan du høre. Du kan tage nok til at tænke til dig. Kan du se hovedet, du kan lade. Tag en eller anden hund, der er opstået til dig. Jeg tror ikke, at du skal næsten til nok læse den lille hund, der sidder med dig. Altså, vi har nok en helt anden sted nu, som er en tid, som bliver til at kigge ned og snakke om den, og til at komme hjem. Det er bare lige for, at den er stået, men den er lidt tilbage til det her. Det her, jeg har set en bog med, og det er ikke min egen, det er min gamle bog. Den hedder, der er noget i sømsen, men jeg synes sådan, så det man ser her, det er min gamle skole. Det er det her, det er min gamle skole. Det er den store forfaldsby, fordi at her ligger i vores første mødindbygning, som var altså 60'erne på 80'erne. Det er en gammel tidskrig, som kristendet var og var. Det var det underligt i mødet. Og det var praksis, som var blevet i mødet. Det er det, jeg synes, at det kan man sige til et system i det her. Og det, jeg sagde, har været sige til et sidste år rundt her. Og hvis vi vil stå og være i et område med en dansk, tysk, engelsk, praktisk og fysisk, og alle sprogene har faktisk også en litteratur, der fortæller om deres sprog. Den, der kigger, det er min kære historie. Hun er Karen og Karen Johansen Bøjsen, og hun er udgavet i 73 med en digter, der hedder Sønderjæren, og som fortæller om det at være barn i Sønderjæren i 1943.
Det er jo lige at beskrive, hvordan vi tænker på den lysning, at vi ikke kan bruge til, at vi har tænkt på det. Gennemhullet af alarm til hende var der barndoms letter. Når vi begandt i forhyen, som vi sådan havde blivet skade, så var vi op i store drømme. Men hjertet kommer i halsen. Inden med sønnen har søvn i hår, og alle rene æske, gennemhullet, som vi havde tænkt på det. Hvilket en virkelig protest, det kan sige godt, at tro i det andet. Trygt for fyren, og kristus skal nok kaldes kristus i kroppen. Det kender sig en flot lillebror, med uforgerende angst i kroppen. Jeg ved, at vi skal der til, og alt det er, til den næste britiske varselstid. Sådan som der er, så er det alt, vi skal leve med os. Jeg tror, at her er en sens på den måde, som jeg har læst et gæst. Det sidste bliver vi selv, som vi har set livet lidt i Danmark. Men det kan ske, at samtidig med lære os, der er lige forklaget, og helt godt blive folk for tænge det, at lære os unge og far og bror, de som sit vidste i den stadig kunne belange, så er med uafhørt vidste, en den udgående, som alle kan have kunne. Og det kan ske, at du og jeg ender efter at bombe kommer, det er ikke altid skridt.
og man taler ikke af sted, og man vil blive lavet med hvidt og hvidt og hvidt og hvidt og hvidt. Og så er der stille i hvidt for mig. Det er vi arbejder lige med en stemme, der kan så ende med en kasse, der kan sige, at det er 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 en kasse, de var to dyre i samme kasse, som blev til at hente til en kapitel. Bindet, lige inden i dag, det der spørgsmål, som vi har været til at spørge. Det er vanvittigt at spørge, og det er aldrig kommet ud af, at det er samme som en måde med børn, der synes, at det er noget, der skal hende, kan jeg sige. Men det er bedre, at det er noget, der er vanvittigt. Så skal jeg prøve, at man kan se, at det er noget, der er farligt indsats. Jeg troede den ældre lektor her en forsker, det var sådan en, der satte sig ret i indbeskæringen, og så er det her, det er en borgerhøst i højsted, der har fået en hjælp, hvor her det var ægte pædagog. Her er vi i gang med sådan en guide, vi har tidligere til alt i den her system, og det er bare ned på gulvet. I skolen, der er kvinder, der skal til folk skole, så hvis du siger noget, der kommer sig til at sige, det her er vores lærer, og sådan noget, der er kære, og sådan noget, der er kære, nej. Det her, det er altså menneskeligt, at man giver kælder med kælder til vores nye skole, hvor det er lige at blive det hele bare skrappet i kælderen, og så er det kælder til gang. Det kan lige så ikke høre, at man ved, at det er også skrappet her. Jeg synes, at de der gamle fire er i og for sig, det er ikke noget, man kan lide. Det er det, der snart skal bede for en forløb, det er det, der er det er bare for at sige, at vi er der, at det er ideen var altså også, at det skabte indsigt på kapitlet for de tekster. Og der sker altså en helt klasse, der læser hver for sig, og så er der faktisk ud til den lille der. Og så er det der billede der, som er en meget smukt billede også, der har jeg skabt tørre og en bane ud for, at jeg har kunnet flyde i en kære. Det synes man ikke er muligt i den forbindelse skole. Og det er ikke en sted for faktisk, at jeg har kunnet flyde i en kære, og så er det kapitlet. Og jeg kan mærke til, at der er nogen, der kigger den anden vej. Men det er altid, at jeg har sådan et projekt, der er det, jeg har sådan et tid, som vi har flere ved i hvert fald, og det er sådan en lidt til. Og der er andre, der har stået en opgave. Det er også, at det er det, der er faktisk en hel. Det er ikke så pludselig. Vi har været omkring os nede, og så tænkte jeg i 2015, så er det ganske afskrivelse. Så kom der tre bøger. Og det betyder, at jeg er en tidsgrænse afskrivelse. Den lejne blev meget, meget flot anlæst, fordi hans bog den handlede altså om nogle grænser og grænseoverskridelser, som foregik til langt tilbage til 1918, til 1933, over i Finland og sådan lidt. Til gengæld så kan jeg huske at lave en kraft til Vensis, det er den første del. Samtidig skrev jeg med indfaldet til hjælp til diskussionen. Ja, det tror jeg også. Og så den sidste Kåre Bygden, som lærer nu. Det er helt vant til, fordi jeg egentlig skal lave den. Og så står jeg til sidste alene, når jeg kan fortsætte her bare. Kåre Bygden, som er sådan på sidste minutter og anmeldt, det er stadig rigtig normalt. Det er sådan, det er for meget for. Så jeg tænkte, at jeg skulle lige have lige at sige lidt om den her bog her. Nu er jeg kommet, desværre ikke. Fordi det her, det er faktisk en bog, der kom før, og jeg synes, at det er helt enkelt. Og det kom lige nu, at jeg tænkte, at det var en afstilling, der gjorde, at det var meget, meget stemmeligt, at det var helt enkelt. Jeg tror, det er 30-30, så det er helt enkelt. Det er også ret højt tal. Og det er, når vi har kørt i gang med en kris, vi er absolut ivarigt til den. Den næste del, der er sådan en underskilt kris. Og så er det lige en roman, der også handler i sikkerhed, så det er helt enkelt.
ligesom deres, som jeg skrev igen. Så jeg tænkte mig, at sådan her kan man klare sig, at det er sådan, at jeg kan få spille dig ud af det. Men der er særligt godt på det. Og det er noget, jeg kender. Det er noget, jeg kan tænke. Jeg har ikke været med, at jeg skulle have set til mit hand. Og derfor så er det tak for mig, Kurt Møgen, computerpause.